Hej og velkommen til den her video. I dag sidder jeg med... Let's go! Jump! Nedlæg ham! Vi tager over. Velkommen til den her video her. I dag, der skal vi simpelthen lave TikTok-spil. Så vi kommer ud for en masse udfordringer, som jeg skal igennem. Vi skal lave en masse TikTok-trends, som vi gjorde sidste gang. I tog rigtig godt imod dem. I vil gerne se mere. Gutterne vil gerne se mere. Jeg vil gerne se mere. Du vil se mere. Han vil se mere. I vil se mere. Så vi skal altså ikke vente for længe. Smid et like på den her video, hvis du gerne vil have flere TikTok-trends. Og hop ned og subscribe. Og ellers lad os hoppe ind i videoen. Ja tak. Så dreng, så er vi altså nede til den første. I kender den atom fra TikTok. Der er en vandflaske her. Den hænger i en snor. Whoosh, den bliver svunget. Drengene er bændt for øjnene. Det gælder altså om ikke at blive ramt. Alle gutterne skal altså igennem den her. Så vi starter altså med jer to, og det er et spil af tre. Og vi har altså to masker her, I skal have på som bændt for øjnene. Det er Little princess! Little princess! Og du er altså... Jeg ved ikke, hvad fanden det er. Ej, hvor er det nøjeren! Okay, ej, hvor er det nøjeren! 3, 2, 1, action! Ej! 3, 2, 1, værsgo! Okay. Okay. Du har vundet, tror jeg. Okay. Puss! Okay, godt gået, skræng. Lange stænger, altså. Godt, så blev det altså Mads og Jeppes tur. Man kan godt sige, at også du var rimelig uheldig to år i fejl. Hvor du var der. Ja. Ej, jeg har næsten samme tøj på. Hvad er det for noget nøjeren fisk? 3, 2, 1, sving. Yes. Nu. Kør. Oi. Oi. Ej. Ej. Jeg tror, det er fucking nøjeren, fordi du er ansigt sådan der. 3, 2, 1, nu. Oi. Oh, hvor er det? Oh, fuck. Hvorfor er der ingen, der bliver ramt? Han svingede den ikke. Han svingede den ikke. Du står også der. Yeah. Jeg følte mig her ninja. Ja, jeg tror også var. 3, 2, 1, action. Ui! Ej, hvor ikke klam. Ej, hvor ikke klam. 3, 2, 1, action. Ui! Finalkamp! Okay, edit. Ja, det er f***. Vi drøjer nu det her. 3, 2, 1, go! Ui! Ej, jeg mener, I er faktisk oprigtigt gode. Jo, jo, oprigtigt. Der, Elias! I var legit lige ved at klare det. Det var altså den første. Drengene klarede det godt. Vi hopper videre til den næste. Velkommen til. Tak. Vi skal spille et game of six. Den ene starter med at bounce 1. Så skal den næste bounce 2. Og så op til 6. Er der en, der fejler op til, så er man altså tabt. Rammer man den 6., så vinder man altså. Mig og Jeppe har lavet den her derhjemme, og vi har fuldført den. Hej! Ja. Vi kører. Så tre gange pis! Okay. I kan godt gøre det bedre. Godt. Ej, I er pis! Kom nu! To. Ja, to. Hvor er vi dårlige. Altså, vi har en lidt bedre brug. Hej. Ja. 3. God. Ja, 3. 4 skal du ramme nu. Ja, okay. Oj! 5. Den er meget svært. Nej. Vi tager de to stole. Folk sidder ned. Bedre bold. Nu skal den være der. Vi kører. 1. 2. 3. Kom nu. Kom nu. En mere, mand. Kom on. Kom igen. 1. 2. 3. Jeg har aldrig prøvet at rute 3. 1. 2. Det var godt nok dårligt. Lad mig lige prøve hurtigt på os. Lad mig lige prøve hurtigt på os. 1. 2. 3. Okay. Ja. Kom nu! Kom nu! Ej bro, jeg kan ikke lave 6! Stille og roligt. 6! Første gang!
gang du prøver, selvfølgelig klar. Det var fedt det der. Den var der, det lykkedes. Vi skal videre til den sidste. Okay, drenge. Kender I den? Ja, jeg har set den. Til seerne derude, så han... Ej, ikke lige sporet. Til dem, der ikke kender challengen, så har man altså fem faktisk poletter, hvor at der er en flaske stablet ovenpå. Så gælder det altså med kniven, at man skal kunne slice den nederste væk, og det skal man skulle gøre med dem alle fem. Jeg starter. Jeg følger først. 3, 2... Jeg tager 2 gange, det er fint. Ej. Jeg lige er så klar. Yes, ja. Vi kører. Oh! Oh! Det virkede! Du skal så have 5, ikke? Men altså... Nej! Oh! Oh my god, you did it! Oh my god, you... Jeg tog dem alle sammen! Jamen, sådan kan man også gøre. Vi gjorde det. Hvor sindssygt, mand! Ja, vi er så gode, mand. Okay. Ej, det er lort at starte. Nej, tag resten. Tag resten. Tag resten allerede. Okay. Ej! Okay. Ej! Jeg vil lige ved at lægge en pejse til 40.000. Hvor er nu, den koster? Jeg ved sgu ikke. Okay. Brug 2 hænder. Nej! Okay, ja. Okay. Kom nu! Det var hjernedødt, det der jo. Okay. Stilblå. Okay. Nej. What the fuck, du, man? Fyre igennem, bro. Er I klar? What up, man? Yes! Det gjorde ikke særlig ondt i min hånd, det der. Oh. Godt, det lykkedes for drengene. Nu skal vi videre til den sidste. Hej. Hvad så, man? Vi er klar til den næste challenge. Det er vi. Jamen, det handler om, det er, at vi kaster tapen her. Så er der nogle forskellige felter hernede på bordet, hvor man enten kan få en straf, eller på det sidste felt vinde 100 kroner på MobilePay. Det er lækkert. Du har potentielt mulighed for at miste 1200 kroner i den her video. Det er faktisk rigtigt. Hvis det er, man skyder ud over, og man har en positiv ting, så mister man den positive. Hvis det er, man skyder ud over, man har en dårlig ting, så får man altså gange med 2. Er det på den frie, så er det selvfølgelig heldigt. 3, 2, 1. Ej, jeg kan ikke klare mere drik. Okay, sidste skud. Kom nu. Kom nu på 100! Den er på midten af stregen. Fuldstændig. Den er eddermame lige. Det er en ommer. Hvad satan, okay. Så at sige. Så er det mig. Jeg har fået fornøjelsen. Det der, det må være fint. Og sådan der. Der er to gode. Wow. Nej. Og Madsen. Madsen dating. Jeg skal bare ikke lande på chili og shots. Ja. Der er sgu... Kom nu lidt, mand! 100 jazz, du! Så er chancen, skal man gå efter 200, så skal man bare lave en lille blodskummer. Vi går 200. Efter 200. Vi går efter 200. Kom så, Madsen. Kom du. Det er de lange arme der, mand. Nej! Det gør han! Er du gal? Så er du på Gates! 200 kroner, tak for det, bro, mand. Så der er pludselig selv en rigtig, rigtig dyr lærestreg for mig her. Men det er 200 kroner til Mads, og de kommer selvfølgelig her. Jamen, jeg rapper. Jeg sigter efter det samme som Mads, så vi kører. Det ville da være en god idé. Let's go. Det er frirund. Der var ingenting der. Den er fri. Ja, så det du får nu, det er det du får. Okay. Det er altså et Aalborg sammen med Oscar. Yes! Ja, jeg vandt jo sådan en lille gammel dansk bitter, dram, bitter, det er et eller andet her, ja. Det er lækkert. Ej, hvor smager det bare som underbær. Fuck, hvor sæt han. Er vi klar, Tobi? Ja, så klar som jeg overhovedet kan være. Ja. Let's go. Ej, hvor skal du have shot, du skal. Det er chili! Det er faktisk en chili, Tobi. Chili Tobi! Det vil altså sige, Tobi, hvis du skyder den over kanten, så er det altså 2 store bidder af chili, du skal have. Vi kører, Tobi. Kom on, okay. Så er det da totalt okay. Hva? Ja. Tobi, du kører. Det er bedre at tykke, ikke? Tyk det ordentligt, altså for at gjort hjernet. Eller hvad? Det er kernet, ja, det der. Nogle af dem er ikke stærke, rigtigt. Hvad sker der? Er det fake chili, eller hvad? Hej, corona. Okay, sygt nok, du ikke har det hårdt i munden af en anden. Han flækker dem bare. Man, hvad sjovt, bror? Kæft, han er lige 4 nu. Altså. Er den stærkere, eller det er det samme? Den er lidt stærkere, den her. Så starter det. Oh.
I'm a man. Vi er klar til drøger. 3, 2, 1. Så er der altså gang 2 på det næste drøger. Okay, er det chancen eller balancen? Det er kun lort, det her drøger. Yes! To chance! Vi skal i byen! Jo! Gale, du kommer til at tage de der to der. Skål! Koldt. Oj! Hvorfor er det så koldt nu? Hold op. Siden hvornår har han lært det der? Det er fordi, vi skal i byen! Det er kun fordi, han skal i byen. Det der, det er jo det sygeste, jeg nogensinde har set dig gøre med alkohol. Nu er så brækker han sig øvrigt. Ej, så er der gang 2 nu. Åh! Oh, nej, det får du ud til. Så du slap for alt. Fordi du kaster ud over. Så giv mig lidt skud mere. Det er svært, du går fri. Elias, han slap altså fuldstændig. Det er jo positivt for mig. Nogle af dem træk det kort så. Det var sgu da meget sjovt. Synes I ikke, drengene? Jo, det var sgu ikke, Lilleren. Det var sgu fedt. Mads, han høste sgu lige pengepunkt. Jeg synes, det var mega sjovt at lave det her. Jeg håber, I synes, det var fedt at se med. Hvis du gjorde, så op med at smide et like og subscribe til kanalen. Det betyder sindssygt meget, hvis du gør støt. Nu hvor vi er i gang igen her på kanalen. Husk, alle drengene også har lavet videoer. Vi har faktisk lavet 10 videoer her for den her gutterne tur. Det ligger linket ned i beskrivelsen. Og ellers så ses vi altså i min næste video. Vi ses!